Hej og velkommen til. Jeg er Oliver fra Fotoboss. I den her video vil jeg vise dig, hvad du kan gøre, hvis du synes, at dine billeder måske ser lidt forkert ud, når du har uploadet dem inde i vores designer. Så prøv at komme med over til computeren, så skal jeg prøve at vise dig, hvad du har af muligheder. Her der har jeg uploadet mine billeder ind til vores designer, og den har så lagt det ind i bogen herinde. Her der tjekker jeg det selvfølgelig lige igennem, at alt er, som det skal være. Jeg ved, at jeg har uploadet et billede af nogle mennesker på en strand, og jeg kan se, at det er det billede, jeg har der. Jeg kan også se, at man faktisk ikke kan se det hele af personerne her, fordi den er blevet beskåret herfra. Det her det har jeg heldigvis mulighed for at rette, så jeg trykker simpelthen bare på redigere heroppe i hjørnet. Så vælger man simpelthen bare den side, som det er på. I det her tilfælde er det på side 21, så jeg trykker på side 21 hernede, og så åbner den altså den side her. Det er det billede, som jeg har heroppe i højre hjørne. Det tager jeg simpelthen så bare lige og klikker på en gang, lige markerer, og så er der så en knap, der hedder beskær. Den trykker jeg på, og så har jeg så mulighed for at rykke på den røde boks herinde. Det er altså det, der er inde i den røde boks, som er det, du kommer til at se i din fotobog. Den her røde boks, den har man altså også mulighed for at ændre i størrelsen på. Og hvis man for eksempel tager og gør boksen mindre herinde, ligesom jeg gør her, så zoomer vi altså ind på billedet i fotobogen. Når at det ønskede er inden for boksen her, det som jeg vil have skal være med i fotobogen, så trykker jeg bare på fluebenet hernede i hjørnet, og så bliver billedet beskåret på ny herinde. Hvis dine billeder er blevet roteret forkert, så har du mulighed for at rotere det ved at trykke på knappen nedenunder her, der hedder roter. Så trykker du bare der, og så bliver billedet roteret der. Vores automatiske designer herinde beskærer selv dine billeder sådan, at din fotobog bliver fyldt helt ud med billeder. Det her det kan resultere i, at for eksempel det billede, som jeg har her, som er et billede, der er på højkant, altså aflangt på den led her, bliver beskæret, så det bliver til et billede på den led. Hvis det er meget vigtigt, at man får det fulde billede med her, så har du altså mulighed for at ændre i layoutet på den enkelte side herinde. Det gør du ved at trykke på knappen herude i venstre side, som hedder Layout. Og her der kan jeg så se, at jeg har nogle forskellige muligheder i forhold til layout på billedbeskæringerne, hvor jeg kan se, at jeg har for eksempel det layout her, hvor jeg kan se, der har jeg nogle billeder, som er på højkant. Det layout her, det ønsker jeg måske i stedet for på den side her, så det tager jeg simpelthen bare fat i layoutet her, holder musen nede og trækker det over på den ønskede side og giver slip igen. Så tager den altså automatisk og ombeskærer billedet, sådan at det bliver på højkant her. Så skal vi så selvfølgelig lige finde et billede mere, vi kan lægge ind her på, sådan at siden bliver fyldt helt ud.